Hvad er Randers Amtsavis for dig? Det er den lokale avis, som fokuserer på først og fremmest lokale forhold, men også en avis, som godt må bringe sådan de store nyheder. Hvad burde avisen være? Jamen altså, det avisen skal være, at det så kunne være mere uddybende og mere up-to-date, og måske fokusere sådan lidt bredere. Det så jeg da gerne. Altså inden for idrætsområdet, så synes jeg, at man fokuserer alt for ensidigt på eliteidræt, eller den professionelle idræt, så som Randers FC og Randers HK og basketball. Altså jeg repræsenterer selv en idrætsforening med 2.000 gymnaster eller deromkring, og 800-900 svømmere, og det er ikke samme niveau, men alligevel så har vi da gymnaster på niveau, hvor de hører til de bedste, både inden for børn og indimellem også voksne. Det er ikke det, avisen den flyder over med i hvert fald. Og det gælder også de andre idrætsgrene. Der er faktisk, altså der er jo en bred vifte i Randers. Hvad bruger du avisen til? Jamen jeg bruger den til almindelig orientering, altså både med min jobs og min fritidsinteresse. Og som idrætsmand, så følger jeg selvfølgelig også med i de der skide resultater, eller mangel på samme fra fodboldhold. Er der brug for Randers Amtsavis i byen? Jamen det mener jeg i allerhøjeste grad, at det er. Jeg tager gerne en diskussion med for eksempel lærere, der er ansat her i byen, hvor de siger, at Amtsavisen, den holder man da ikke, fordi jeg holder Jyllandsposten eller Politikken. Men det mener jeg faktisk, at hvis man arbejder her i byen og har med andre mennesker at gøre, så synes jeg egentlig, det burde være en selvfølge, at man følger med lokalt og ved, hvad det foregår. Og jeg hører tit det der, jamen der står jo ikke noget. Og det kan godt være indimellem, det er den kanontynd, men selvfølgelig står der noget. Hvilken rolle skal avisen have i forhold til demokratiet? Jamen altså, det må da godt holde politikerne i ørerne og holde folk op på det, som man går og lover, og de planer, man påstår, man har. Den må også godt holde dem i ørerne, hvis der fifles med ting og sager. Vil du savne avisen, hvis den ikke var der? Ja, fordi altså Stiftstidende og Jyllandsposten, som jo egentlig er dem, der ligger tættest på, at der er det jo stort set nul interesse for Randers. Der fokuserer man jo i den grad i Stiftstidende for eksempel på, som min kone siger, de indre trafikale forhold i Aarhus Midtby. Altså, det har ikke vores interesse. Altså, jeg ved ikke, hvad alternativet det skulle være, men det ville være et kæmpe minus, hvis den forsvandt. Jeg kan ikke forestille mig, at Stiftstidende eller Jyllandsposten ville begynde at interessere sig for Randers. Altså, jeg tror ikke engang, de ved, hvor Randers ligger henne. Så det vil være noget møg. Vi vil blive reduceret til sådan en lille landsby, selvom vi er den 7. største by.